Hej så velkommen til video. I dag så skal vi sidde på Rad PvP, og ja, vi har to med. Vi har en, hvor der hedder Malte, som I godt kan høre, og ham den anden kan I ikke høre. Han kommer der. Ja, ham der. Og ham vil vi til at sidde og tale med lidt. Og vi skal spille lidt herinde. Bare lidt chill. Jeg ved ikke rigtigt. Vi skal ikke rigtig. Okay, det koster rimelig meget. Ned i beskrivelsen. Ja, beskrivelsen. Ja. Okay, han er 10 notch med. Jeg har kun 3 på mig, fordi jeg... Ja. Men det er faktisk, hvad hedder det nu, vi timer med derude nede. Bare lige så du ved det. Han hedder... han er igen, så det er lige meget. Hvad vil du join vores team? Malte, er du joinet? Nej. Okay. Nå, kan vi join? Okay, så står i team, men må leave. Okay. Leave, ja. Ej, fuck, jeg er lort til at stave. Okay, team leave. Okay, A og søster. Jeg skal lige se noget til. Ja, søster. Ja, bare team mellem. Er det ikke bare team mellem join i det? Nå. Team. Jeg skal først lige leave min egen. Yes. Join er så Y til killers, yes. Killers. Sådan der. Det skal vi lige klæde. Okay, Malte, du er ikke joinet, vel? Nej. Teamet, okay. Jeg jumper bare lige med lidt notch. Jeg har rimelig mange. Hvordan kan jeg join? Han er ikke invited dig, vel? Og har du 4 stack? Har du invited Malte? Okay, Malte, du skal lige op. Har du notches med? Ja. Nå, okay. Så skal du bare prøve, om du kan komme op. Ja, nu står jeg lige nu op YouTube. Det her, det... Hallo, okay, Malte, nu skal du bare skrive... Ja, okay, bare lige prøve, om du kan komme op. Du har pot med det hele, ja. Det er godt, du samler alt det der op. Men YouTube, det her, det bliver bare en lille chill video. Og dig der, Mathias der. Det var fordi, at... Ja, men du skal... Jeg skriver lige, hvad du skal for det. Men Mathias... Ja. Det er bare fordi, at det her det bliver bare en lille... Ja, min uploads, de går rigtig hurtigt til at bliver uploadet, så vi kan faktisk næsten lave 2 lige træk, så hurtigt kommer de. Det kan jeg faktisk godt, men det gør jeg ikke særlig tit. Killers. Så er det joinet. Han er joinet, så nu kan vi ikke mere slå hinanden. Godt. Nej, det er godt. Okay, jeg er notcher. Jeg har ikke nogen pots, Jeg tager lige nogle pots. Ja. Ja, det gør jeg. Okay. Så der. Jeg kommer lige om lidt. Okay, du sidder allerede. Ja, jeg kan godt se, du står helt stille. Ja, jeg kommer lige her der og hjælper. Ja, jeg har... Fuck, han er dep ham der. Jamen, det skal du ikke, fordi jeg har ikke nogen depths faktisk. Jeg synes bare ikke, man ikke. Jeg pas på, bagfor. Hallo, hvordan får man din fire sit svær? Jeg har altså fire 2, men det kommer ikke på dem. Ja, jeg dør. What? Jeg var et halvt HP. Du må gerne komme ned lige foran spawn. Jeg har 2 på mig. Mit gear. Min hjelm. Jamen, jeg kommer. Malte, Malte. Jeg kommer og hjælper. Boom, væk. Jeg jumper op. Jeg prøver at hjælpe dig. Ja, nu er du ude. What, de jævler mig. Mine sko er gået. Hvordan kan han egentlig indhente mig? Jeg døde. Hvordan kan han egentlig indhente mig? Okay, så bare løb. Nå ja, fordi det er punch. Jeg tager bare et nyt sæt på. Jeg tager 7 gaps med nu. Ja, du beholder det bare. Hvor mange er det egentlig med i teamet? Wow. Jeg potter bare fra starten. Er det en, der gamle teamer, eller er det en, der ikke giver? Hold, der er en YouTuber, og en, der teamer. Hvor er det? Hvor er han, der teamer? Hvor er han henne? Har han Deus?
Fuck! Hvor er du henne? Jeg timer med hjælper! Han timer med en hjælper, Malte. Fuck Rasmus! Jeg timer med Ralle! Wow. Ej, det er rigtig. Man kan komme og hjælpe, jeg kommer og hjælper, pas på. Det er rigtig, altså, han går bare ud af døren, ikke? Fuck, jeg fik en chok. Jeg er spændt. Til. Rasmus, team. Skriv lige, at han skal team med os. Hallo, der er nogen, der skriver ind i spændevøvel. Kom og hjælp. Han nakker mig! Flæk dem. Yes, jeg kom ud. Ja, tak. Men der var en... Ja, okay, det var faktisk dig. Han er ikke okay. Godt, vi flækker ham. Vi skal have en økse. Vi vil gerne have en økse. Det har jeg ikke. Nej, det skal du heller ikke. Tak, hvad nu han hedder. Ja. Hvad er nu han hedder? Mathias, tak, Mathias. Hallo, alle de jolover. Fuck, jeg skal flække ham her. Ja, det koster jo mega mange penge. Eller ikke. Koster det gratis? Det er vel ikke gratis, vel? Fuck, jeg prøver. Dør. What? Hvem fuck har... Help me. Ja, det var så det. Hjælp mig, drenge. Jonas, jeg er over ved... Nå, jeg kom til at bruge ham nogle gange. Er han team med dig? What? Så prøv at spørge, om jeg gerne vil være i teamet. Hey, Jonas siger, at det smager mega godt. Har du svært, mand? Ja. Jeg prøver ham ud. Ja, det var mig, der skrev. Hallo, han flækker ham! Hallo, han flækkede Malte ham her, og han vil team. Ja, han vil gerne. Føj ham. Så det kan han ikke slå Malte. Det var ham, der blev med. Jeg er lige nu gang med flækken. YouTube. Jeg kan desværre ikke optage lige om lidt. Jeg vil gerne optage alene i 10 minutter, men jeg kan bare ikke. Så lige om lidt stopper vi. Er det ytjern? Wow. Eller han bare i 1-9. Eller nej, jeg ved nu han med i teamet egentlig. Fordi så bliver jeg ved med at slå ham jo. Hvor er I? Vi er nede. Nå, hej, Jonas. Pas på, du skal passe på, fordi at der er mega mange OP. Det der, det får du ikke lov til. Det kan jeg lige så godt sige nu. Yes, Malte! Godt, Malte! Pas på, Malte! Du dør nu. Kom så! Flæk ham! Ja, hvad fuck laver ham der? Hallo, han er ved at dø i ytjern! Kom nu! Okay. Jeg tager bare kit med det. Yes, han er med i teamet! Så flækker vi dem! Ham der Mathisen. Han har en økse, Pas på. Kevin, fuck, vi flækker det hele herude. YouTube, jeg siger... Ja. Fuck, man kan ikke se, hvad man flækker, ikke? Har han? Ja. Pas på. Pas på, jeg kommer og buder ham. Hvem er det, vi nakker? Det er ham der. Ja, jeg går lige hurtigt op. Ej, det er en teammate, Ja, jeg prøver at hjælpe. Hallo, Malte, du skal ikke booste ham. Malte, du skal ikke booste ham. Og hvorfor jumper du med normal gear? Det... Godt. Kom så. Hvad er det? Ja. Jeg kommer bagfra. De går ind. Pas på. Nej. Jeg fik ikke... Pas på! Nej, jeg dør, Rasmus! Nej, jeg har været team med ham. Jamen, han går på mig! Fuck. Hvad kan jeg lige gøre? Jeg kan tage de åbne ting hernede. Ja, han flækker dig med det samme. Det har jeg været gjort. Ja, så godt. Ja, men hallo, vi skal lige om lidt stoppe, fordi altså... Ja, okay. YouTube, jeg vil sige... Okay, det stopper altså. Der er en, der er en, der booster ham. Hey, jeg skal ikke noget i lava. Ej, hvor er han irriterende. Nå, jeg døde.
Åh.